Godmorgen. Ja, jeg skal i hvert fald have noget kaffe. Jeg er jo tredje generation af bedemænd i vores familie. Altså min far var det før mig, og er det jo egentlig stadigvæk lidt. Og så, min farfar var det, så man kan sige, det ligger i blodet. Går det godt? Det går vist udmærket, tror jeg. Finder du ud af det? Nej, ikke helt. Det var Minecraft. Vi sidder og øver, og det er jo sindssygt spændende. Altså, han er jo... Er det ikke rigtigt? Nej, det er ikke spændende. Det er jo faktisk et sted, hvor vi har tænkt os at etablere en lille kirkegård. Jeg skal altså op og have noget morgenmad. Ja. Vi skal bruge her. Vi har jo altid holdt af at hjælpe folk med at få taget værdig afsked med det her liv. Men i dag har vi jo to liv. Vi har et fysisk liv, og så har vi et digitalt liv. Og det er jo kun det ene, der ligesom slutter af sig selv. Jamen altså, da jeg startede, der var det sådan helt simple ønsker, folk havde. Det var sådan noget med lige at få lukket en Facebook-profil ned og sådan nogle ting. Ja, nu er der selvfølgelig også kommet andre services til, såsom Facebook-coverbilleder og digital udsmykning. Det mest populære hashtag, det er hvil i fred, ligesom man ser på mange gravsten. Ja, så laver jeg også nogle gange lige cleaneren, som hjælper til med at slette de ting, lillemor ikke har brug for at se. Ja. Det er jo sådan en afdøds timeline, vi printer ud her. Ja. Der er mere nu. Hvad? Der kommer mere nu. Jamen, det er en printer. Det bliver ved med at komme. Vi skal have mange ud. Nå. Ja. Vil du blive siddende lidt endnu, eller går du ondt bag? Ja, til den er færdig. Så skal jeg komme med resten. Der er jo rigtig mange mennesker, der er helt ligeglade med de her ting, og det er jo helt okay. Altså, vi forsøger bare at hjælpe dem, som ikke er. Ved du, at John kørte i åen engang? Nej, det har jeg aldrig hørt om. Har du aldrig hørt om det? Nej, det vil jeg gerne høre igen. Jamen altså, i takt med, at folk er blevet opmærksomme på mulighederne, så er deres ønsker også blevet mere og mere kreative. Så lægger jeg hans Facebook-timeline ned her. Far, vi skal bare begynde at dynge lidt jord på. Sådan. Nogle foretrækker jo sådan en diskret afsked, og så er det jo dem, som virkelig ønsker at lige logge af med et brag. Afdødes digitale liv, som han ønskede at få præmieret. Jeg har blandt andet en masse dokumenter fra hans e-boks. For eksempel mange fra en lidt grim skattesag, han havde kørende. Og så filmer vi det, så de efterladte kan følge med, enten live på nettet, eller som en sidste opdatering på deres profil. Sidste år var jeg med til at sige farvel til 324 GB digital liv. Og med 3 millioner danske Facebook-profiler, så er jeg sikker på, at det er et tal kun vil stige. Det var smukt. Ja, det var rigtig smukt. Det var det.